tid til at sidde og kigge lidt ud over livet og se lidt nærmere på nogle af de detaljer, der er. Og for nogen, og faktisk nok for ret mange, så får man i ferien øje på ting, som man måske gerne vil lave lidt anderledes. Man har haft tid til at sidde og tænke, laver jeg det, jeg gerne vil? Ja. Vil jeg gerne dykke mere motion? Vil jeg gerne spise mere japansk? Spise mere japansk, og vil jeg arbejde med noget andet? Ja. Eller måske bare arbejde lidt mindre. Ja. Det kunne da også være nogen. Godmorgen til dig, Anne Spekt. Tak. Du er partner i den virksomhed, som hedder Mandrup & Co., som arbejder med personlig udvikling af især virksomhedsledere. Og vi har inviteret dig i studiet for at høre sådan lidt om hvad man kan gøre, når man har haft alle de her overvejelser i ferien. Jeg vil lige indskyde, at hvis der nu skulle sidde nogle lyttere for eksempel, og have lyst til at byde ind med, hvad de eventuelt har gjort sig af overvejelser her i ferien, om ting, som de gerne vil gøre anderledes, så må man altså rigtig gerne sms'e herind. Og lige nu har vi jo faktisk en ekspert siddende, så hvis der er sådan et eller andet, hvad gør jeg, hvis jeg gerne vil være gartner, nu når jeg er sygeplejerske? Så det der med at måske få et spark videre i en anden retning, det kunne man jo prøve at sms'e herind til. Vi har nummer 42 624 7, 42 624 7. Men Anne Spekt, hvad er det typisk, som sker med os i sommerferien? Altså, jeg tror for mange af os, så er det jo sådan, så at sommerferien er den der lidt langstrakte tid, vi har, hvor vi i virkeligheden, hvor livet ikke er på pause. Og hvis jeg skulle oversætte det, så er det jo sådan, så rigtig mange af vores hverdagstimer, de går sådan set på automatikken. De går på det, vi plejer at gøre. De går uden, at vi nødvendigvis skænker det så mange tanker. Hvad er det egentlig, jeg gerne vil? Hvorfor er jeg i gang med de gørmål, jeg er? Hvorfor løber jeg spidsrod mellem A og B? Hvad er det egentlig for nogle mål, jeg går og drømmer om? Så når vi kommer på sommerferie, kan man sige, så sker der faktisk det for rigtig mange af os, at sindet vågner en lille smule op. At vi får tid og pause til at overveje, hvad søren er det her? Hvad er det, jeg har valgt? Hvad er konsekvensen af mine valg? Er jeg tilfreds? Og jeg tror for mange af os, så er den der tilfredshed jo, kan man sige, heldigvis en blanding af, at man gerne vil lave noget i sit arbejdsliv, som bringer en egen glæde, som gør, at jeg vågner om morgenen og tænker, yes, nu skal jeg ind på min arbejdsplads og møde mine kollegaer og gøre de ting, jeg gør. Og blandet op med heldigvis, at mange af os jo også har et ønske om at gøre noget, hvor vi oplever, at vi bidrager. Og jeg tror, at når vi lander i de der overvejelser i sommerferien, så er det ofte enten det, at vi oplever, at jeg har ikke selv særlig stor glæde, eller det, jeg går og beskæftiger med i min hverdag, er ikke til særlig stor glæde for alle mulige andre. Jeg har svært ved faktisk at se, hvad meningen med det er. Så når vi så lander der i sommerferien, så bliver der tid til at tænke. Vi vender os lidt væk fra pligten, alle de der gøremål, vi har i hverdagen, hvor vi tænker, om det bør jeg også, og det skal jeg også, og det er der forventninger til. Alle mulige ydre forventninger og krav. Og når vi så står der midt i alt det, så tænker jeg, så bliver nogle af os frustrerede, og nogle af os bliver glade. Ikke? Nogle tænker, yes, jeg kunne jo vælge noget andet. Og rigtig mange har en oplevelse af, jamen, det er jo nogle vilkår. Nu har jeg ligesom sat mig i det her hus med de her terminer, eller jeg vil meget gerne have den der bil, jeg har, eller nu har dem derhjemme jo også en forventning om, at vi kan blive ved med at gå på privatskole, eller hvad det nu er for nogle valg, som vi har truffet, som gør, at vi er tilbøjelige til at blive hængende. Og nogle af os har bare også det helt simple, at vi har en drøm, men vi har svært ved at se, hvordan er vejen derhen, ikke? Så jeg tror, det er egentlig det, der foregår. Det er, at pausen giver anledning til, at vi kigger lidt på vores liv for ovenaf i stedet for. Og hvad er det, som man kan bruge de her overvejelser til? Altså, man kan selvfølgelig bare sige, der var de igen. Der var de også sidste gang, jeg holdt ferie. Jeg gjorde ikke noget ved dem, det gør jeg heller ikke den her gang, men man kan også gøre noget. Ja, altså, det er jo desværre sådan, så rigtig mange af os opdager, at vores liv går lidt i loop, ikke? At vi sommerferie efter sommerferie og påskeferie og så videre, der opstår de samme tanker i os, og så tænker vi, damn, her har jeg været før. Hvorfor var det nu ikke, jeg rykkede mig? Og jeg tror, at en af de ting, man i hvert fald kan gøre, det er at blive en lille smule mere konkret i forhold til at overveje, hvad er prisen for min valg? Fordi når vi bliver mere bevidste om, hvad er det faktisk, det koster mig at blive i de her loop, hvis vi har en oplevelse af, at vi ikke rigtig er havnet det rigtige sted, ikke? Altså, eksempelvis så koster det jo rigtig mange mennesker diskussioner og skænderier med sig selv og med deres omverden. Det koster glæden, når man står op om morgenen. Det koster de der
Jeg ved ikke, kender I ikke det der med, at man vågner om morgenen i en stemning, og man ved ikke rigtig, hvor den kommer fra? Jo. Og man kan sige, hvis man vågner rigtig mange morgener i træk i ens liv, hvor stemningen ligesom bare er præget af, gid man kunne vende sig om på den anden side, gid man ikke skulle op og møde det her liv, man nu har fået planlagt for sig selv, så tænker jeg, så er det værd at begynde at overveje, hvad er den konkrete pris. Men det er klart, at hvis man træffer nogle nye valg, hvis man eksempelvis vælger, at jeg skal ikke være sygeplejerske, jeg skal være gartner, eller jeg skal ikke længere være direktør, for det koster mig 65 timer om ugen, som jeg godt kunne tænke mig at bruge noget andet, så er det jo bare det, at et hvilket som helst valg har nogle konsekvenser, og dem skal man jo turde møde. Men i første omgang, så skal man jo finde ud af, hvad det så er, man gerne vil. Altså, hvordan kommer man ligesom nærmere? Man kan jo godt have den der fornemmelse, det her det er ikke helt det rigtige, og så har man måske nogle idéer, måske også i forskellige retninger. Hvordan får man fokus på det, noget nyt, man gerne vil? Altså, hvis det var mig, så tror jeg ville gå en tur i mit liv og se, hvor er det egentlig? Hvor er det, jeg typisk oplever at blive begejstret? Hvor er det typisk, at jeg oplever, at jeg kan blive opslugt af noget? Hvor livet ligesom tager mig, og hvor jeg bliver en del af processen, hvor jeg ikke længere føler mig som tilskuer til mit eget liv. Jeg tror, når mange af os bliver utilfredse, så er det jo også tit, fordi vi føler os lidt på tilskuerpladsen. Når vi beskæftiger os med noget, som vi faktisk bliver meget optaget af, meget engageret i, så holder vi op med at være tilskuere, så bliver vi engageret, så bidrager vi, og så tror jeg, så bruger vi faktisk også en meget større del af os selv. Vi bruger mange flere centre op i hjernen, der er meget mere, der lyser. Vi bruger kroppen på en anden måde, vi får forløst mange flere endorfiner, og dermed får vi også en oplevelse af, at vi generelt har mere energi. Så gå en tur i dit eget liv og se, hvor er det egentlig, jeg brænder igennem? Hvornår taler jeg med mennesker om emner, hvor jeg kan mærke, her er der noget, der brænder i mig. Her brænder jeg igennem, når jeg typisk taler om det. Så gå den der lille vandring i dit eget liv og se efter, hvad er det, der er betydningsfuldt? Hvornår er det, at jeg kan mærke, at min egen opmærksomhed vågner? Og hvornår er det, jeg kan mærke, at jeg også kan vække andres opmærksomhed? Altså rigtig meget af det, vi arbejder med i Mandrup & Co., det er jo opmærksomhedstræning. Ikke? Man kan sige, at livet er jo opgjort af det, man vælger at bruge sin opmærksomhed på. Så når jeg vågner om morgenen, så kan jeg enten være opmærksom på mine fejl og mangler, og min omverdens fejl og mangler, eller vælge at være opmærksom på noget andet. Og det er sådan set et valg, vi kan træffe. Men vi har jo rigtig tit oplevelsen af... Hvad er det, du tænker med det her, det er et valg? Jeg tænker, at man vælger sit humør. Det er der nok mange, der vil være uenige i. Ja, altså jeg møder i hvert fald mange, der er uenige i det, ikke? Og det kan jeg godt forstå. Det er jo den oplevelse, vi rigtig tit har, ikke? Og vi hører også hinanden sige, og vi hører os selv sige, han gør mig så sur, eller hun gør mig så vred. Og det er den oplevelse, vi har. Hvis man lige går lidt tilbage i oplevelsen, så kan man typisk jo se på ens arbejdsplads, for eksempel, ikke? At vi er 3, der kan blive enige om, at chefen er også en tosse. Og så sidder der faktisk en over i hjørnet, som ikke synes, at chefen er en tosse. Som bliver udsat for fuldstændig de samme vilkår, som vi andre gør. Og det er forskellen på, hvordan vi vælger at fortolke det, vi oplever. Så jeg kan ligesom vælge at synes, at du har remoten over mit liv i din baglomme. Så når chefen kommer ind, så kigger jeg op, og så tænker jeg, han ser sød ud, jeg får en dårlig dag. Eller jeg kan kigge op og sige, chefen ser glad ud, jeg får en god dag. Det er mit valg, om jeg vil lade mig påvirke, hvordan jeg vil lade mig påvirke af det, der foregår rundt omkring mig. Og det kender I jo udmærket godt, når I står nede i køen i Netto. Så er der nogle dage, hvor I tænker, så åbn dog en kasse mere. Og så er der nogle dage, hvor I tænker, yes, nu har jeg tid til at vælge et marcipanbrød med nougat. Så vi vælger jo, vi udsætter os selv for de samme episoder igen og igen og igen, og vi responderer forskelligt. Og hvis vi applikerer en lille smule opmærksomhed, en lille smule bevidsthed til, hvordan vi vælger at reagere, så kan vi faktisk styre vores humør, ligesom vi kan styre alt andet i vores liv. Og har du oplevet i dit job at kunne møde nogen, som er altså de værste gnavpotter, som pludselig har kunne ændre det fokus og faktisk få en gladere og mere positiv tilgang? Ja, altså det oplever jeg nærmest dagligt, vil jeg sige. Ja. Men det er en proces. Også sådan på sigt, ikke bare lige i kurset? Ja, altså fordi i virkeligheden, så bliver man jo forelsket i sig selv, når man er vågen, ikke? Når man er i gang med at opdage livet. Vi kender det fra, når vi tager på ferie. Vi elsker alle sammen at tage på ferie. Og det er fordi, når vi er på ferien, så er vi ikke i automatikken.
Så er vi opmærksomme, vi oplever gader og stræder, vi oplever finurligheder på altaner. Der er jo masser af finurlige altaner i København, vi opdager dem bare ikke, fordi vi er på automatikken. Så jeg tænker, at det handler om at træde tilbage fra den der automatik. Men det, der er svært ved processen, det er, at vi er op imod vores hjerne, og den måde, den er struktureret på. Så det, vores hjerne er i gang med, det er at eksekvere. Og det vil faktisk gerne gøre tingene så effektivt som muligt. Så når jeg går ind i et lokale med en hypotese, jeg går eksempelvis hen på mit arbejde, og så har jeg generelt en hypotese om, at her er rart at være, så leder min hjerne helt automatisk efter bekræftelse på den hypotese. Det vil sige, at den snapper alt det op, som bekræfter, at det her er et dejligt sted at være. Hvis jeg træder ind på min arbejdsplads med en hypotese om, det bliver også en trælsdag, nu skal jeg kæmpe mig lidt igennem, og jeg ved, at jeg har dage, hvor jeg bare sidder og kigger på klokken og surfer lidt på nettet og får tiden til at gå, får livet til at gå, så er det faktisk det, vores hjerne begynder at lede efter. Og det er, fordi hjernen er en doven satan. Men hvordan hænger det her sammen med det, vi startede med at snakke om, det her med ferien, som det tidspunkt, hvor man måske har en pause til at reflektere over, om livet og karrieren er det rigtige sted, hvor man er. Er det i virkeligheden så sådan, at man burde måske bare stille sig lidt mere tilfreds med, hvor man er? Eller skal man kigge på den utilfredshed? Hvornår skal man tage den alvorligt? Det er jo en individuel størrelse, ikke? Men uagtet om man vælger at skifte spor, eller man ikke vælger at skifte spor, så er det jo en rigtig god idé at starte med dagen i dag. Så det er de færreste af os, som så vågner og lige om lidt går hen og ser vores job op. Ikke? Så for de fleste af os vil det jo være en proces. En proces, hvor vi tænker, jeg kunne godt tænke mig at bevæge mig fra at være sygeplejerske til at være gartner, hvis vi skal blive ved det. Og så er det jo en god idé at begynde at lede efter, hvordan kan jeg tilegne mig nogle kompetencer i mit nuværende arbejde, som bringer mig nærmere det nye felt? Er der noget, jeg skal fordybe mig særligt i, så jeg kan se på min profil, på mine kompetencer? Hvad kunne det for eksempel være? Nu ved jeg godt, det er meget individuelt, men... Ja, men der er jo i et hvert job, er der jo nogle generelle kompetencer. Og mange generelle kompetencer kan overføres til mange andre jobs. Så man kan sige sådan noget som at øve sig i at samarbejde. Det er en rigtig god idé. I rigtig mange jobs, ikke? Så hvordan kan jeg i virkeligheden, kan jeg arbejde med, at min profil eller bliver tydeligere, at jeg er rigtig god til det her med at samarbejde med andre mennesker, ikke? Der kan være noget omkring æstetik. Hvordan kan man i mit arbejde se, at jeg er æstetikkens mester? Kan jeg sørge for at få tilegnet mig nogle kompetencer, som jeg kan arbejde med der, hvor jeg er nu, men som jeg også kan bruge et andet sted, ikke? Og så kan vi den vej rundt begynde i virkeligheden at fokusere på der, hvor vi gerne vil hen. Men i den proces er det jo ikke som om, vi bare skal få tiden til at gå. I den proces skal vi sådan set også være på det arbejde, vi er. Så selvom vi er utilfredse med vores nuværende arbejde, og selvom vi træffer beslutninger om, jeg vil gerne noget andet nu, og nu begynder jeg at arbejde med en anden retning, så start med at tage beslutningen om, at hver dag skal være en god dag. Så jeg starter bare nu. Jeg starter nu med at begynde at styre mit humør. Jeg starter nu med at begynde at vælge, hvordan fortolker jeg det, der foregår rundt omkring mig. Hvordan kan jeg faktisk styre den måde, jeg tænker om tingene på. Altså, jeg siger tit, livet er ikke, hvordan vi har det. Livet er, hvordan vi tager det. Ja. Og hvis man begynder at tage lidt ejerskab til det, jeg kan bare vælge at fortolke det på en anden måde. Jeg kan vælge at lade være med at fortolke det, som om jeg står på ydersiden, som om jeg står på kanten. Jeg kan vælge at fortolke, at jeg står i centrum. Hvad er det så, jeg får øje på? Vi skal tale videre om det her med at tage ejerskab over livet lige om lidt. Men først så skal vi lige have noget musik her. Det er nemlig Jenny Wilson. No more sugar left. Det sagde, eller spillede Jenny Wilson her med Like a Fading Rainbow. Vi taler om karriere og om, hvad man ligesom selv kan gøre. Anne Specht, du er gæst her i studiet hos os. Du er partner i Mandrup & Co., som er en virksomhed, der arbejder med personlig udvikling, især af ledere, men lige nu også bare af os og lytterne. Vi snakkede lige før musikken her om det her med, at det er ens eget ansvar. Det er ligesom det budskab, som du har. Altså det er ens eget ansvar, hvordan man går til verden, og hvordan man oplever verden. Og hvis man for eksempel har et job, hvor man synes, at man har en chef, som absolut ikke lytter på en, og ikke giver en muligheder og er irriterende på alle måder, så siger du, man kunne også bare vælge at se det anderledes. Man kunne også bare vælge at se positivt på ham. Hvordan det? Altså du må møde rigtig mange, som har det sådan, det er simpelthen for let at sige. Altså hvad mener du om det? Det kan jeg da ikke bare gøre. Ja, det møder jeg rigtig mange af.
Og det er i og for sig også fuldstændig rigtigt. Jeg kan ikke gøre noget i min chef. Min chef er uden for min kontrolcirkel. Jeg kan ikke vælge på min chefs vegne, hvad han gerne vil, og hvad han ikke vil. Men det, jeg kan vælge, det er, hvad for en energi vi har brug på det. Altså, jeg kan huske, da jeg selv startede på arbejdsmarkedet, der havde jeg en chef, som jeg havde meget svært ved at kringle. Og hvor jeg ofte valgte en tilgang til det, som gjorde, at jeg følte mig som offer. Jeg oplevede det som nogle vilkår, som jeg ikke rigtig kunne gøre noget ved, som lå ligesom hinsides mig og hvad jeg kan forvalte, ikke? Med det resultat jo, at når jeg kom hjem fra arbejde, så var jeg totalt brugt. Så kom jeg hjem til den der familie, jeg havde stiftet, og for mig der er det sådan, så at jeg er i den rigtig heldige situation, at jeg er super glad for mit arbejde. Men der er ingen tvivl om, at jeg er meget mere super glad for min familie, ikke? Så det der med at opleve og komme hjem fra mit arbejde og være en karklud, og nærmest have sådan et, lad mig lige være i fred, ikke? Nu skal jeg lige have mine 20 minutter, ikke? Det blev jo meget hurtigt utilfredsstillende. Så jeg kender udmærket godt fornemmelsen af, at man kan føle sig overladt til højere magter, ikke? Jeg tror, det handler rigtig meget om... Men må jeg spørge, kunne du i det job så ændre det? Kunne du så gå til din chef på en anden måde og sige, om fra i dag af, så ser jeg meget mildere på ham, eller hvad? Ja, eller hende? Ja, det kunne jeg helt sikkert have gjort. Jeg var bare ikke bevidst om, at det var en mulighed. Så jeg tror, i første omgang, så handler det om, at man tager ansvar for den mulighed. Som jeg, for det første, altså der var ligesom ikke nogen, som havde fortalt mig, du har ansvar for dit eget humør, mester. Så jeg tror egentlig bare, at jeg duplikerede det, jeg så rundt omkring mig, og tænkte, men det er jo sådan, det er. Vi oplever alle sammen at være i nogens vilkår og i nogens klør, ikke? Og på et tidspunkt begyndte jeg så at interessere mig for, okay, hvordan får jeg noget mere ejerskab? Hvordan oplever jeg, at det her liv, det er mit? Hvordan kommer jeg derhen, hvor jeg faktisk selv kan vælge at forvalte det? Og så er det jo en proces, hvor man arbejder med det. Så falder man af hesten, og så hører man sig selv stå og synes, at han gør mig sur, eller hun gør mig noget, ikke? At det er de andres skyld. Hvad skulle du have gjort i den konkrete situation? Altså, i den konkrete situation tror jeg egentlig bare, at jeg skulle have valgt at få kigget på min daværende chefs manglende kompetencer. Tillader dig at gøre det? Ja. Uden at forholde mig fordømmende til, om han eller hun er åndssvag, eller det er også for dårligt, eller alt muligt andet. Men bare helt konkret kigge på, men den her chef er i virkeligheden ikke specielt god til at få mig op at ringe. Den her chef har slet ikke opdaget, hvad det er, der faktisk motiverer mig. Og når jeg nu selv er bevidst om det, så kan jeg jo begynde at tage de samtaler. Og nogle gange kan man komme igennem, og nogle gange kan man ikke komme igennem. Så det valg, man altid står overfor, det er i virkeligheden 3 trin. Det første, det er at kigge på, at det her noget, jeg kan gøre noget ved. Så oplever jeg faktisk, at jeg kan drive indflydelse på det her. Og i forhold til en chef, så kan man jo i nogen udstrækning bedrive noget indflydelse. Man kan i hvert fald tage nogle samtaler. Man kan forsøge at prøve at skubbe til det. Hvis man kommer frem til, ja, det her, det kan jeg godt gøre noget ved, så må man spørge sig selv, vil jeg det? Ikke? Så man kan sige, jeg kan spørge mig selv, kan jeg gøre noget ved udviklingen i Afrika? Ja, det kan jeg godt. Vil jeg det? Nej, det vil jeg ikke. For jeg vil ikke overarbejde i en NGO. Jeg vil faktisk rigtig gerne det, jeg gør lige nu. Jeg har en oplevelse af, at det bringer mig glæde, og det bidrager til nogle andre menneskers liv. Så der er en masse ting, jeg kan gøre noget ved, men der er også virkelig mange ting, jeg ikke vil gøre noget ved. De ting, jeg enten ikke kan gøre noget ved, eller ikke vil gøre noget ved, dem slipper vi. Så må man parkere dem. Så må man parkere den, ikke? Det er jo også, jeg synes jo også, ligesom at folk kan blive en lille smule provokeret af at sige, jamen det kan du kan bare vælge at reagere på en anden måde. Så kan jeg også blive en lille smule provokeret af, at folk, de betragter alting som et vilkår. Ikke? Altså jeg siger det jo også til mine unger derhjemme, ikke? Så har man sådan en teenager, som ligesom synes... Du er sådan en rigtig irriterende mor, som hele tiden siger, at du kan bare... Jeg er bare til besvær nærmest, ikke? Jeg åbner døren, han ved ikke, om jeg vil tilbyde ham chokolademus, eller bede ham om at rydde op, men bare det, jeg åbner døren, siger han, ikke? Altså, der må jeg jo også ligesom sige, kunne vi vælge noget andet? Ikke? Ja. Altså, så må vi ligesom forhandle, okay, jeg skal gå lidt mindre ind ad den dør, ikke? Jeg skal holde mig lidt mere væk, ikke? Men når jeg så går ind ad den der dør, ja, så ved jeg godt, så skal der være pause mellem jeg banker og jeg åbner. Du skal ligesom lige sige, ja, kom ind, ikke? Og når vi så har ligesom forhandlet pausen, ikke, så skal du også lige forsøge at møde mig på en bestemt måde, ikke? Ja. Eller i hvert fald være tilpas nysgerrig til, inden du ligesom bare har fordømt, at nu kommer hende den gamle igen, ikke? Som nok er på tværs. Så jeg tænker, det handler simpelthen om at det handler bare om at ville være bevidst om, hvad er det, jeg vælger?
Og hvad bidrager det til? Når jeg nu vælger at blive sur, når jeg nu vælger at synes, at min chef er åndssvag, og dermed også vælger at blive i dårlig humør over det, hvad bidrager det så til? Og vi ved alle sammen godt, at der er dage med dårlige chefer, hvor vi også er glade. Hvad er forskellen? Det er vores valg. Hvad så dem, som siger, men min chef giver mig aldrig en chance, og jeg har ønsket udvikling på mit arbejde, og jeg har ikke fået det, og det har stået på i lang tid. Ja. Hvad gør man i sådan en situation? Så når man så har oplevelsen af, først startede jeg med at sige til mig selv, det her kan jeg godt gøre noget ved, og jeg vil også prøve. Og man så oplever, nu har jeg banket hovedet ind i muren, jeg ved ikke hvor længe, så er det måske tid til at gøre op. Så hvad er den her pris okay? Får jeg så meget udbytte af mit arbejde? Og udbytte kan være, jamen jeg udvikler mig, jeg laver nogle spændende opgaver, jeg har nogle søde kollegaer, eller det kan være den løn, vi får. Ikke? Det er jo forskelligt, hvad det er, vi forsøger at hente hjem fra vores arbejde. Ikke? Hvad er det for en byttehandel, vi har lavet? Og vi så oplever, jamen, jeg er faktisk i dårlig humør, når jeg går på arbejde, og jeg er mindst lige så dårlig humør, når jeg går hjem. Så er det skidt. Så er det faktisk så skidt, så jeg synes, at vi skal begynde at overveje, at den pris okay, vil jeg gerne betale den pris. Og så bliver udfordringen, at rigtig ofte, når vi så har oplevet, at vi faktisk har betalt for stor en pris for længe, så er vi ret trætte. Så har vi jo brugt det. Og lige præcis i den situation, så bliver det jo tit svært for os at forestille os, om jeg gør bare noget andet. Og at få etableret den der energi til at gøre noget andet. Men det er den vej, der er ud. Men det er vel også det her med, altså et af, man siger, jeg kan mærke, at jeg skal sige op. Ja. Men jeg skal jo have et andet job. Eller skal jeg bare sige op, uden at have noget, som kan jo være super angstprovokerende. Ja, det tror jeg er individuelt afhængig af, hvor modige vi er. Ja. Ikke? Jeg tror, at nogle mennesker vil synes, jeg er modig, og på nogle andre områder, der har jeg brug for, at der er en grundlæggende sikkerhed. Så da jeg eksempelvis for 7 år siden valgte at blive selvstændig, så lavede jeg en plan, der hed godt, jeg finder et arbejde, hvor jeg kan arbejde 2-3 dage om ugen. Så får jeg ligesom så får jeg lidt leverpostej, ikke? Så får jeg i hvert fald rugbrødet, ikke? Og så har jeg 2 dage om ugen, hvor jeg kan gå i gang med at etablere min egen virksomhed. Det er jo bare den vej, jeg valgte, ikke? Men prøv at begynde at kigge på, men det er jo ikke nødvendigvis sådan, så går jeg fra et 8-4 job til et andet 8-4 job. Der er rigtig mange måder at bevæge sig på, ikke? Så måske kan jeg vælge at starte lidt, men okay, jeg finder en ny chef. Altså en af årsagerne til, at jeg valgte faktisk at blive selvstændig, var fordi, at jeg blev nødt til, at jeg på et tidspunkt opdagede, at jeg egner mig ikke særlig godt til, at andre mennesker skal bestemme over mig. Det går bare ikke særlig godt med de der chefrelationer, ikke? Så jeg skal noget andet. Men jeg kan godt lige lave en mellemperiode, og jeg siger, så har jeg 2-3 dage om ugen, hvor der er en, der får lov at bestemme over mig, i en eller anden udstrækning, i hvert fald rundt omkring nogle rammevilkår, og så er der 2 dage om ugen, hvor jeg forsøger at få det her til at blomstre. Og da jeg så kunne se efter 1,5 år, at nu havde jeg meget mere arbejde end til de 2 dage, så var jeg så klar, så jeg turde slippe de der sidste seler og sige, så siger jeg det op, og nu går jeg full in, ikke? Og Anne Spæk, vi skal desværre til at stoppe, men vi kan jo godt lige sige, at det du for eksempel også har valgt, det er, at du er faktisk lige nu på ferie, fordi du har 3 måneders ferie om året, fordi du har sat dig selv i en situation, hvor det er muligt. Ja. Det synes jeg jo er... Det lyder altså dejligt. Det er utroligt, det kan lade sig gøre. Ja. Det er til inspiration for dem, der kunne tænke sig lidt mere ferie, hvis det er nu, at ferien lakker mod enden. Den her time gør, og lige om lidt, der er 9:00. Vi høres ved på den anden side af nyhederne. Her er nyhederne fra Radio 24/7. I studiet Marie.